Vi starter med det der meget fine kunstnernavn, jeg har givet mig selv. Per Hen Solo. Jeg kan godt ærge mig lidt over, at jeg ikke hedder Hansen. Men det gør jeg ikke. Jeg hedder Henriksen. Så har det været godt, ikke? Vi har småknækket lidt rundt omkring. Jeg var i den situation, at jeg blev spurgt fra de gyldne dage i Præstø, om Præstø Open ville have ville repræsenteres til den musikaften, der var nede på Parkhus 8 om lørdagen. Og det sagde jeg, det ville jeg da gerne foreslå. Så jeg foreslog det ude i vores interne musikergruppe på Facebook. Men altså kravet det var, at det var guldalder-relateret musik. Og det var der så ikke rigtig nogen, der bød ind på. Det er heller ikke så meget guldaldermusik, vi har hørt her i Præstø Open. Men så tænkte jeg, okay, så går jeg derned og viser flade. Og jeg kan jo altid synge et par fællessange. Og så fandt jeg så nogle af de der gamle, elgamle fra det forrige århundrede, En yndig og frydefuld sommerdag, og så videre, sommertid. Men så fandt jeg også lidt frem fra mine egne gamer, fordi jeg har faktisk været med sammen med Jens, der sidder her, til at spille i orkester og komponere musik til et byspil for snart 30 år siden, der hedder Tilbage til guldalderen. Er nogen af jer, der kan huske, at der var sådan noget? Var I født dengang? Lotte, du var også med. Du havde en af hovedrollerne. Som en græsk gudinde. Og så fandt jeg noget musik frem der, som jeg så lavede noget nyt tekst til, fordi den gamle tekst, den passede ikke rigtigt til guldalderen, synes jeg, eller til det, som jeg stod for med den melodi. Men de blade, der er delt ud, det er så meningen, at man kan deltage i en fællessang på de to melodier. Den første her, den var faktisk ikke med i det spil. Men den som man kan se på det lille billede, så er den en sang, der handler om Sverige rundt. Jeg ved ikke, om alle ved, hvad Sverige rundt er. Det er den sti, der går rundt i Næbskoven, helt den yderste sti, hvor man kan se ud til Fedet og over til Bøndernes Ehoved. Og hvis man kunne se langt nok, og jorden ikke rundede lidt, så kunne man også se til Falsterbo, altså til Sverige. Jeg ved ikke, om det er derfor, den hedder Sverige rundt, den sti. Det er i hvert fald ikke mig, der har opkaldt den, som der har været rygter om. Det er faktisk en gammel en ansat på Nysø for mange år siden, der har opkaldt den Sverige rundt. Kaldt den Sverige rundt. Men da jeg flyttede her til området for mange år siden, snart 40 år siden, så blev man jo hurtigt enormt forelsket i den skov og den tur rundt i skoven. Og især i de to træer, man kan se på billedet. Det er en eg og en bøg, der har stået der helt sikkert fra guldalderen af. Og de står og fletter sig sammen. På det tidspunkt, hvor jeg malede det her billede, for cirka 30 år siden, der var der endnu ikke faldet grene af i den grad, som der er nu. Der er sådan et helt netværk af grene, der sådan står og holder hinanden ud til engen der. Og jeg tænkte her under stormen, efter stormen, så tænkte jeg, nu er det gået galt. Nu er de faldet på en eller anden måde. Altså det der enormt flotte fletværk, hvor grenene simpelthen støtter hinanden og holder hinanden op. Men det er det ikke. De står der endnu. Der er 3-4 andre kæmpe bøge, der er faldet derude. Ikke? Men træerne står der endnu. Så jeg vil meget gerne, hvis I vil være med til at prøve. Jeg ved godt, det er ikke sikkert, at man kan synge med på sangen som sådan. Men omkvædet, det er det der i andet vers der. Det kunne jeg godt tænke mig at lære, og så tager vi den lige, ikke? I øvrigt er så også en sang, der sådan lidt til minde om dengang det var en rigtig skov. Nu er det nærmest lidt en krans af træer rundt om sådan en savanne, hvor man skyder fasaner. For at sige det lidt firkantet. Men omkvædet, det lyder sådan her.
under engen og bøgen i skoven, som flettede hvert gren og hvert blad. Sammen for neden og oven, så intet kunne skille dem ad. Kan skille dem ad, skulle jeg sige. Vi tager lige et par gange, ikke? Og så var det oprindeligt en instrumental melodi, så jeg starter den ligesom, som den egentlig er. Og så kommer de ord, som jeg så lavede til sangen sidste år. Under egen og bøgen i skoven, som flettede hvert gren og hvert blad. Sammen for neden og oven, så intet kan skille dem ad. Kan vi prøve? Ja. Jeg starter. På en sti i kanten af skoven med udsigt til fjord og til fed, slender vi stille og dovent og tænker at sætte os ned. Under egen og bøgen i skoven, som flettede hvert gren og hvert blad. Sammen for neden og oven, så intet kan skille dem ad. Her i løvportalen i skoven er tiden holdt op med at gå. I det flimrende lys der for oven, hvad var det mon lige vi så? Under egen og bøgen i skoven, som flettede hvert gren og hvert blad. Sammen for neden og oven, så intet kan skille dem ad. Hvis vi kunne se ud i tiden, hvor længe vil kæmperne stå. De vil falde før eller siden, men længe vil mindet bestå. Om egen og bøgen i skoven, som flettede hvert gren og hvert blad. Sammen for neden og oven, så intet kan stille dem ad. Tidens tand har tæret og tyndet et fedtværk så smukt i forfald. Stadig står de stolte med ynde, et vartegn for skoven som faldt. Egen og bøgen i skoven, som flettede hvert gren og hvert blad. Sammen for neden og oven, så intet kan skille dem ad. Sverige rundt. Tak fordi I tog med. Det næste, når sommeren ender, er blevet til sådan en gennemgang af året der går. Og den starter jo her, hvor sommeren er endt temmelig dramatisk, må vi sige, efter den har varet rigtig længe. Og den slutter igen, når det bliver sommer, og så går den ellers igennem de forskellige årstiders fornøjelser. Den skal lige have en capo på. Og en stemmer.
Melodien, som I jo ikke kender, den lyder sådan her. Prøv at nynne den en gang. La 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 la. Når sommeren ender, og himlen bliver lidt bleg, og intet er længere som det plejer, så har vi kun minder om både med sejl og stranden, hvor børnebørnene leger. Og pludselig ser vi, at byen står i brand, og Birken har et hav af gule fregner. Så ved vi, at tiden har mistet en tand, forventer, at det stormer og regner i den grad. Når vinteren rinder, og grøften er fuld af mudder og smattede blade, er marken besat af den sorteste muld, men indenfor er mange mennesker glade. For andestegen braser i sit eget fedt, og bedste laver brune kartofler. En hymne til julen skal synge som lidt, hvis ikke man er med til Magnolfer. Hvis der er nogen, der har et bedre rim, så kom bare med det. I et forår er sjælen så hurtigt på vej, som man kunne ønske og håbe. Går man for tydeligt, fryde glæder sig, så kan man meget let blive en tog. Pludselig en dag går der hul i en sky, og solen skinner ned på anemonen. Man føler sig næsten som genfødt på ny, i hvert fald til man kommer hjem til konen. For hende er vårens signal til et skud, med Ajax på vandrette flader. Og går man med på lejen og går gangen ud, så bliver vi begge hurtigt meget glade. Og når huset så dufter af sæbe og lud, og plænen har fået en over nakken, skulle vi så ikke tage os og sætte os ud? Hvor var det nu vi gemte vinterfarken? Når solen og gasgrillen går hånd i hånd, hvad kan man så ønske sig mere? Ved hans bluse står vi nu i Drukmandsholm, og tænker, at vi kunne have været flere. Vi synger om grave og høje især, vi ved, at vi skal huske at frydes. En stund kan være en evighed, hvis blokken kan være med. I sommer skal alting bare nydes. Tusind tak for det.
Den er ikke på Spotify. Endnu.